Velkommen til Jobcast. Mit navn er Sara, og i dag har vi fat på et rigtig vigtigt emne. Ungeløftet og integration af unge uden uddannelse eller arbejde. Hvordan sikrer vi, at unge, der falder uden for uddannelsen og arbejdsmarkedet, får de bedste muligheder for en god fremtid? Med mig i studiet i dag har jeg Karin Ilsop med, beskæftigelsesoverføreren for Moderaterne og ekspert på området. Velkommen til, Karin. Tak skal du have. Karin, kan du fortælle os lidt om dig selv? Hvad er det, du laver inde hos Moderaterne? Jeg sidder i Folketinget, og der har jeg jo forskellige kasketter på. Jeg er blandt andet beskæftigelsesordfører, jeg er civilsamfundsordfører, og så er jeg uddannelses- og forskningsordfører og EU-ordfører. Så jeg har i virkeligheden flere kasketter på, der passer meget godt ind i de emner, vi skal snakke om i dag. Og det er et område, der interesserer mig utrolig meget, for jeg synes, det er så ganske forfærdeligt, hvor mange vi har efterladt uden for samfundet i virkeligheden. Ja, det er meget skræmmende. De seneste statistikker viser, at der er 43.000 unge, der sådan set går imellem to stole. Der har været et ungeløft, som blev vedtaget her sidste år. Hvad er din holdning egentlig til det? Hvor er vi henne, og hvad gør vi? Jeg synes, ungeløftet er en rigtig godt skridt i den rigtige retning, men nu skal det jo lige implementeres, og det er jo altid det, der er det værste ved os politikere, det er, at vi har nogle gode intentioner, vi vedtager nogle love, men det er jo først blevet en succes, når vi får det ud at leve derude, men det er jo i hvert fald et tegn på, at der er rigtig mange, der tager det alvorligt. Fordi det er jo i virkeligheden også grotesk. Nu siger du 43.000, men vi ved allerede nu, 20% de kommer til at havne på livslang overførselsindkomst. Så det er ligesom 20%, vi har dømt udenfor, og det giver jo slet ikke mening, for det er jo ikke 20%, der ikke har nogen ressourcer, der ikke har nogen evner. Man har altid noget at bidrage med, og alle vil gerne bidrage, hvis de får lov til det. Altså det er min helt klare holdning, men vi har bare fået skabt et samfund, hvor det er utrolig svært at få lov, hvis man ikke lige passer ind i kasserne. Og når du siger, får lov at passe ind i kasserne, er det får lov fra arbejdsmarkedet, fra uddannelsesinstitutionerne, eller hvad oplever I? Hvad ser I? Hvad hører I? Ja, når jeg siger for lov, så er det jo netop ikke, man har skam lov til at tage alle de uddannelser, man vil, og man har lov til at søge de arbejder, man vil. Men vi har ikke rigtig fået indrettet samfundet, så vi giver mulighed for dem, der ikke passer ind i skabelonen. Altså vi har jo fået lavet en eller anden fortælling om, at vi skal alle sammen gå i folkeskolen, så skal vi helst på gymnasiet, det er det de fleste gør, og så en videregående uddannelse, og så videre på arbejdsmarkedet. Men sandheden er jo, at det er jo ikke os alle sammen, der er kasseformet, og mange de vil trives meget bedre, hvis vi lod dem udvikle sig på deres egen måde og finde en anden vej ind på arbejdsmarkedet, end at gå den her slaviske vej. Og vi er jo også så endt i en situation, at hvis man så ikke passer ind i gymnasiet eller en anden ungdomsuddannelse, så kommer man til at føle sig som en total taber, i stedet for at sige, nej, det er ikke den rigtige måde for mig at lære på. Kan vi ikke lige åbne op og se, om der er andre muligheder? På den måde synes jeg virkelig, vi har fået skabt et helt utroligt skævt samfund. Og så er der nogen, der kæmper sig igennem ungdomsuddannelsen, måske med nogle dårlige karakterer, og kommer ud med en følelse af, jeg er bare ikke lige så god som de andre, i stedet for, at man havde sat tidligere ind og sige, er det bare ikke den vej, du skal? Måske skal du noget andet, fordi du kan noget andet. Vi er alt for dårlige til at spørge, hvad er det, du har lyst til? Hvad er det, du gerne vil? I stedet for at sige, vi har den her kasse, værsgo, og pas ind i den, og så fortsæt derudad. Ja, det er ret skræmmende, ikke? Fordi jeg kan da selv huske fra min egen tid, fra uddannelsen af, hvor mange der faktisk sådan set bare faldt ud. Altså de var knivskarpe, altså literally knivskarpe mennesker, som godt kunne rigtig mange ting. Ja, undskyld, nu går vi lidt i privaten og ned i nostalgien, men jeg havde der en kammerat fra folkeskolen af. Altså, jeg har aldrig nogensinde mødt en dreng, der var så skarp til matematik. Vi startede begge to samtidig ude på CBS. Han startede på H.A. Almingen, fordi han gerne ville være revisor og så videre. Jeg startede på en anden gren. Men efter 2-3 måneder, så var han ude, fordi at han simpelthen følte, at alt det her pres, der egentlig er på, at man skal gå ind og gøre A, B, C og D. For eksempel var der en artikel i Politikken her for et par dage tilbage, eller en uge tilbage. Alle de nye men alle de nye studerende, der kommer ind på CBS, jamen de får jo at vide, hvis det er, at du gerne vil ind til de helt store GAIN, BCG og så videre, så skal du kun have top-notch karakterer. Og det er det. Og det er jo skræmmende.
Ja, men jeg synes også, det er så utrolig skræmmende. Altså, og nu kommer jeg op i det helt store navler, fordi altså, der synes jeg jo bare et eller andet sted, vi har fejlet som samfund. Jeg vil da anerkende, at det her system, de her kasser, vi har lavet, de passer til de fleste af os. Altså, jeg passede fint ind i kasserne. Jeg har altid været sådan lidt en duksepige. Så det var fint nok, gymnasiet og universitetet, det kørte derud af. Men jeg ser bare, hvor mange vi taber på den der måde, og det er jo det, der er grotesk, altså i virkeligheden. Også en anden ting, det er jo, at det er jo drengene og mændene, der er de helt store tabere i det her, og der har man jo vidst gennem rigtig mange år. Og så bliver man ved med at kæmpe for at sige, nu må vi se, hvordan vi får dem til at passe ind i det her system, i stedet for at sige, måske er det systemet, der skal laves om, måske skal vi gøre noget helt andet. For som du siger, der sidder jo virkelig nogle skarpe hjerner, der sidder nogen, der har så meget mod på livet, men hvor det bliver taget fuldstændig fra dem. Og det er jo virkelig det værste. Fordi når jeg siger, at 20% havner på langvej overførselsindkomst, jeg vil godt vædde på, at der sidder ikke mange 17-årige derude, der siger, ej, hvor kunne det være fedt, hvis jeg bare kom på førtidspension, og så var det mit liv. Det tror jeg simpelthen ikke på, at der er nogen, der tænker. Langt de fleste tænker, ej, hvor ville det være dejligt, hvis jeg kunne få lov at vise, hvad jeg dur til. Men vi giver dem ikke rigtig mulighed for det. Når du siger 20%, er det så inden for, nu har Danmarks Statistik haft en optælling her, var det sidste år, eller var det forrige? Det var faktisk sidste år. 1,2 millioner er der i den aldersgrænse, der hedder 15 til 21 år. Er det 20% fra den befolkningsgruppe, eller er det bare 20% on top af de 43.000, der allerede er ledige? Det er det, der er meget tankevækkende ved tallene. Siden 1980, det er altså mange, mange år siden, det har været sådan en permanent statistik, af folk i den arbejdsdygtige alder, så det er jo ikke kun de unge, det er i alle alder, der har 20% været udenfor, og jeg kan godt lide at kigge på de helt store tal, fordi det er jo dem, der vidner om, at der sker ikke rigtig noget på den front. 20% har været der, så nogen er på kontanthjælp, nogen har været på førtidspension, nogen har været i andre forløb, sådan lidt ud og ind, men i den helt store sammenhæng har vi ikke ændret noget, og det er også derfor, jeg siger, at det er sådan, det ser ud lige nu, at hvis du kigger i en normal skoleklasse, så vil du kigge, 20% af jer havner på livslang opst. Det kan godt være, at I lige får lov at smage lidt på det kortvarigt, men I kan godt forvente, at der I ender, så det er de der 43.000, de er jo en del af den her statistik her, men det fortsætter bare, altså, og hvis vi ikke gør noget, så er de på overførselsindkomst, også når de er 50 og 60, og indtil de opnår folkepensionsalderen. Det altså igen ikke, man får sådan en knold i maven, ikke? Når der man hører de her tal, og man egentlig sidder og taler om sådan noget, ikke? Nu har vi jo arbejdet med det her også i et stykke tid, og jo flere statistikker vi egentlig ser, nu har Jobpatruljen for eksempel her sidste år, nu har Jobpatruljen her sidste år været ude og lave en undersøgelse blandt trivsel og så videre af unge ansatte mellem 13 og 17 års alderen. 13 og 17 års alderen. 96% af den aldersgruppe fra 13 til 17 år har oplevet brud på arbejdsforhold. 96%. Det er ikke 4%, det er 96%. Det er rigtig, rigtig skræmmende, når man ser de her statistikker her. Hvad er dit tankesæt angående det? Altså, hvad skal man gøre? Hvor er det, man egentlig starter? Nu ved jeg så ikke lige, der tror jeg måske, du bliver nødt til at uddybe, hvad det er sådan generelt, at de har oplevet det. Nu siger du brud på det, fordi det lyder til nogle voldsomme tal, men hvad er det, de har oplevet? Jamen, det kan for eksempel være, at de ikke har fået den pause, som der har været tilladt. Så det vil sige, efter 45 minutter, der hvor de skal holde en pause på 15 minutter, det har ikke været tilladt. Eller de ikke har fået det. De har måske arbejdet mere end de timer, som der sådan set er tilladt på feriedage, eller på skoledage osv. Så er der rigtig mange af de her kategorier, der sådan set gør sig gældende. Jeg kan da selv huske, dengang man arbejdede, hvor det var, man fik at vide, jamen, kan du ikke lige tage en time mere? Jo, det gør jeg lige. Men man er jo ikke parat til, at man egentlig kan gå hen og så sige, som 13-17-årig, det vil jeg ikke. Der er lige en regel, der lige hænger ved. Nej. Så det er rigtig ting. Det er helt sikkert, det er skræmmende. Jeg kan selv huske, da min datter, hun stod klar, lige da hun blev 13, så skulle hun dele mig ud af arbejde. Det kunne gå for langsomt, og hendes første arbejdsplads, de var bestemt heller ikke særlig gode til det med arbejdsforhold. Og hun kom tit hjem, hvor jeg reelt var bekymret over, hvad hun havde slæbt rundt på af kasser, hvordan hun ikke havde holdt pauser osv. Jeg vælger jo stadigvæk ellers at håbe på, at de fleste arbejdsgiver vil det godt. Fordi noget af det, vi ellers kæmper for nu, noget der er jo kommet nu, det er jo, der er fokus på et bankjob, fordi man netop også ved, at hvis du først kommer ud og arbejde tidligt, så er der større sandsynlighed for, at du bliver ved med at arbejde. Så det er jo en super god idé. Altså også at forældre, de opfordrer deres børn til at sige, ja, selvfølgelig skal du have et arbejde. Der er også været en tendens til, at der er mange curlingforældre, der siger, det er også hårdt at gå i skole, og måske skal du ikke lave for meget. Og jeg tror, det er noget af det bedste, man kan gøre, det er at komme ud og arbejde. Men det er jo skræmmende, men jeg tror også, her handler det jo om, at der er nogle
arbejdsgiver. Altså selvfølgelig er der altid nogle rådne kar, som bare vil udnytte det, men jeg tror også mange, de er lidt i tvivl om reglerne. De er i tvivl om, hvordan de skal behandle det. For jeg har også indtryk af, at vi har en masse arbejdsgiver, der også gerne vil tage opgaven på sig, som også godt ved, jamen lad os da få nogle unge ind. Altså det er den måde, vi også bidrager til, både at vi får lidt hjælp, men også at de unge bliver dannet i, hvad det vil sige at være en del af arbejdsmarkedet. Og det synes jeg er den positive del af historien. Så selvom der sker masser af overtrædelser, det synes jeg, der er rigtig, rigtig uheldigt. Og så må vi jo arbejde videre på det i de konkrete sager. Altså det endte jo heldigt for min datter, at jeg fik motiveret hende til at finde en anden arbejdsplads, hvor man ikke så stort på arbejdsforholdene. For jeg ved godt, at hun vil heller ikke brokke sig over noget som helst. Og det var skræmmende jo, ikke? Det var rigtig skræmmende. Hvordan ser du så, hvis det var, at man skulle gå ind og så sige, vi bliver nødt til at lave en indsats. Nu har vi lavet ungeløftet her. Vi bliver nødt til at lave en indsats. Er det en kombination af alle parter? Når jeg siger alle parter, er det både fra folkeskolerne af, eller uddannelsesinstitutionerne af? Er det også arbejdsgiver? Er det også kommunerne? Hvordan ser du ikke den perfekte løsning, men en løsning, der sådan set kunne være viable at skulle gå videre med? Hvad vil være løsningen? Altså, jeg vil meget gerne have den perfekte løsning. Og jeg synes, at der er flere tegn i sol og måne, eller hvad man siger, der peger i den rigtige retning. Fordi jeg ved, den nye undervisningsreform, som jeg jo ikke selv har noget med at gøre, men der har man jo også fokus på, for eksempel, man kan komme ud i mesterlærer, at man allerede i folkeskolen begynder at kigge på og sige, der er lige noget her med Lukas, han fungerer ikke helt godt, måske skal vi overveje noget helt andet. Så fra skolens side kan man gøre noget. Fra kommunernes side, det er jo først som regel, når de bliver lidt ældre, når de kommer i jobcenter osv., og der kommer en stor beskæftigelsesreform, og den glæder jeg mig sindssygt meget til, for det har været så præget af, at det er bare regler. Det er netop et sted, man ikke engang har haft mulighed for at spørge den unge om, hvad kunne du så tænke dig at lave? Og det er der, jeg meget gerne vil hen og sige, hvad kunne du så tænke dig? Og der er så mange gode tilbud ude i landet, altså, og det er jo især ildsjæle, der har opstartet noget nyt og sagt, jamen ved du hvad, det her er den gode måde at få Peter ind på arbejdsmarkedet igen, fordi vi ved, hvad der skal til, for ligesom at han får den her smule selvtillid. Og vi skal også holde fast i, at alle ikke skal ind og arbejde 37 timer, og det skal man slet ikke som 13-årig. Vi skal jo komme ind på den måde, det passer til os. Det kan være, at til at starte med skal det være et par timer om ugen, det skal være 5 timer om ugen, og så kan man bygge det op. Og der er også rigtig, rigtig mange af private virksomheder, der virkelig har taget det til sig, som er super gode til at inkludere unge. Og igen skal det siges, det skal jo ikke være, fordi arbejdsgiveren bare skal gøre de unge en tjeneste. De får jo også god arbejdskraft ud af det, og det tror jeg, der er mange, der har indset, at det ikke sådan en velgørenhedsting, fordi det er netop ikke nogle udulige unge, de får ind. Det er nogle unge, der gerne vil, hvis de kommer ind under de rigtige forhold, og det er jo det, man skal bygge videre på, og det er det, de har set, at selvfølgelig kan de det, og selvfølgelig kan de få god arbejdskraft ud af det. Men det er alle steder, vi skal sætte ind, og jeg tror, vi skal være meget hurtigere til at kigge ved siden af det etablerede system for den her gruppe og sige, kan vi ikke lave en motorvej ved siden af det officielle system for alle dem, der ikke synes, at det fedeste i verden er at gå i gymnasiet eller tage den her uddannelse, men som rigtig gerne vil ud og arbejde. Og netop det der med at lave, nu ved jeg, det er noget, det I tænker på også, at lave en jobdatabase, hvor man siger, det her det er for småjobs, og eventuelt, nu brygger jeg videre på tanken om det, at der også er nogle virksomheder, der siger, ja, vi ved, vi har erfaring med autistiske unge, hvis det var det, at man på den måde også kunne sige, det skræmmer os overhovedet ikke. Eller siger, at det her det er noget for unge, der har masser af energi, der bare skal ud og brænde noget krudt af, fordi der får man virkelig mulighed for det. Altså hvor man også er god til at fokusere på, hvad er det for nogle udfordringer, man har haft i skolesystemet eller i det almindelige system, der har gjort, at man ikke passede ind, for at man også gennem jobbene, opslagene kan se, hvad er det for en type personlighed, det passer til, og ikke nødvendigvis 37 timers stillinger, men kortere stillinger at sige, hader du at sidde stille, så er det det her, eller elsker du at sidde og nørde, så kunne du hjælpe med det her. At vi bare tænker helt ud af boksen. Og det vilde er jo, at man nogle gange ser, at de her unge, der får lov at komme ind den anden vej, de bliver inkluderet i de vildeste job, netop fordi man giver dem muligheden for det. Og der vil jeg jo gerne lige fortælle, at jeg var lige ude at besøge et tilbud her i sidste uge. Actura Element hedder det, hvor de især arbejder med unge med autisme. Og jeg siger, der er nogle hjerner, jeg blev konfronteret med derude, nogle unge mennesker,
der var så sindssygt dygtige, som jeg på ingen måde er bekymret for, kan få et meget, meget velbetalt job, hvis det er det, de gerne vil. Altså det var så dejligt at observere, men det var netop nogen, der havde opgivet skolen, men nu kom ind af en anden vej. Det er fandme flot. Det er altså virkelig, virkelig flot, at man egentlig kan, at der er de her virksomheder herude, der egentlig laver de her ting. Ikke? For Ja. vi har jo en mantra, der hedder, altså, vores unge er jo vores fremtid. Ja. Og hvorfor er det, vi ikke har et større fokus lige præcis på den her gruppe her, som sådan set går hen og falder mellem to stole? Det er skræmmende, men det er rigtig dejligt at se de her pragteksempler derude. Nu nævner du selv det her med autister, der kan komme ind. I de her statistikker her går man hen og kigger på fordelingen af, hvilke type personer der også er, om de har noget vejemel, om de ikke har det, hvor er vi hen, og hvad gør kommunerne egentlig aktivt for at få de her mennesker i arbejde? Kan de gøre noget? Har man brug for aktører fra samfundet? Og vi har i den grad brug for aktører for samfundet. Altså noget af det, jeg glæder mig til ved beskæftigelsesreformen, det er jo i virkeligheden det, vi så fint kalder en frisættelse af kommunerne, fordi at de har været så bundet. Så jeg glæder mig især til frisættelsesdelen, hvor det også betyder, at den enkelte sagsbehandler derude kan sige, nej, jeg behøver ikke kun at kigge i den her retning, jeg skal tænke mere på, hvad kan hjælpe den her person. Men noget andet, jeg vil sige, man har haft travlt med derude, det er jo netop hver gang at kigge på, hvad kan du ikke? Når du har ikke din 9. klasses eksamen, eller når du har ikke en studentereksamen. Vi har været super gode til at kigge på, hvad man ikke kan, i stedet for at starte med at sige, jamen hvad kan du så? Det var da dejligt. Og jeg tror netop på, at mange af de puslespilsbrikker, der skal til for at skabe det her perfekte samfund, de ligger derude. Vi skal bare være lidt bedre til at se dem og sige, hov, der er der noget der. Altså hvis de ude i kommunerne lige pludselig får en bred vifte af tilbud, de kan vælge mellem. Og der skal man selvfølgelig passe på, at der ikke er nogen, der bliver for opfindsomme, fordi man skal også vide, hvad man bruger pengene på. Men der er så mange muligheder. Og nogle gange, altså så skal det jo siges, blandt de her 43.000, det er jo ikke fordi, de alle sammen går hen og bliver elektronikingeniører. Altså, der er jo også nogen, der har komplekse problemer. Men der er jo også en del af dem, der for eksempel slås med et misbrug. Men så hjælp dem jo med det. Og nogle gange kan det der med at komme ud i et arbejde nogle timer om ugen faktisk være det, der ligesom får bøtten til at vende. Og det er jo der, altså på den måde er, jeg kan ikke huske, hvem der har sagt det. Jeg tror, det var en gammel politiker, der sagde, hvis arbejde er så sundt, så giv det til de syge. Og det var jo ment som en joke, men i virkeligheden er det jo nogle gange det, der skal til. Altså også hvis man kæmper med et alvorligt misbrug, og man egentlig ikke ser nogen grund til at stoppe om morgenen. Hvis man først kommer i gang, så kan det være, det er det, der ligesom siger, nå okay, der kan faktisk være en grund til, at jeg er lidt friskere i hovedet og så videre. Og det har jeg jo også oplevet flere eksempler på, at man ikke først siger, jamen nu skal du helt ud af din misbrug, men ligesom sørge for at få den der bløde vej ind og sige, nu kan du godt se, at vi bliver nødt til at gøre ved det her misbrug, fordi ellers så kan du altså ikke passe det arbejde. Og så vil mange gerne passe det arbejde. Og igen, unge, når vi snakker 43.000, det er jo ligesom resten af samfundet, der er jo ikke én ting, der kendetegner de her unge. Nogen har det svært socialt, nogen har det svært med skolesystemet, nogen har et misbrug, nogle er super intelligente, nogle er mindre kompetente til sådan boglige ting. Så der er jo ikke én ting, der kendetegner dem, og det er også bare det, vi skal være opmærksom på, at der skal være masser af muligheder. En ting, der kendetegner dem, det er, at de kan alle sammen noget, og de vil også gerne noget. De vil bare ikke udsættes for et urimeligt pres, der får dem til at føle sig mere uduelige. Jeg glæder mig faktisk til at se, hvad den her nye reform egentlig vil gøre. Hvornår træder den i kraft? Kommer til at køre nu her fra i år, eller er vi næste år? Er meningen, at den skal træde i kraft fra januar 26, så den er jo ikke på den måde. Men jeg vil sige, eneste måde, det kan blive en ægte succes på, det er, at man ude i kommunerne sørger for at få det implementeret ordentligt. Så det er jo også en ny måde at tænke på, så der er jo også nogle farer forbundet ved det. Altså det er jo dejligt at sige, nu skal I ikke bruge så meget tid på at dokumentere og på åndssvage proceskrav og sådan noget. Men det kræver så, at I gør noget andet, at I ligesom ved, hvad der er. Og der er en af mulighederne, de oplagte muligheder, det er jo netop, at hvis det bliver lettere for de unge at se, hvad der er småjobs at få, at så vil det altid være den første vej, man går og siger, jamen du ser da egentlig ud til at være klar til at gå i gang med et eller andet, og så får de en bred vifte af jobs, de kan kigge på og sige, kunne noget af det her være noget for dig, med mindre at man først skal sætte ind et helt andet sted, hvis man, altså igen, vi mennesker har jo brug for, at omgivelserne er i orden. Det er også lidt optimistisk at tro på, at man kan arbejde
velfungerende et eller andet sted, hvis man har store problemer, man har en psykisk sygdom, der ikke bliver taget hånd om osv. Så tanken er jo også, at man skal kigge hele vejen rundt og sige, er der lige noget, vi skal have styr på først? Har du en familie, der støtter dig? Har du et godt sted at bo osv.? Så at man lige på den måde får kigget hele vejen rundt, og så siger, så kunne et job måske også være super godt for dig. Og igen en opfordring til virksomheden, sørg for at lave de her jobs, som måske er 5 eller 10 timer om ugen, så der er en mulighed for alle at komme ind, uden at knække nakken på det. Og sørg for, at alle jobs ikke er nogen, der kræver, at man står op klokken 7 om morgenen, hvis det er noget andet, der skal til for lige at komme i gang. Så skab den her fleksibilitet. Fordi det er faktisk også en sjov ting, ikke? Jeg sad og hørte en podcast her for et par måneder tilbage, hvor det netop blev benævnt, at vi har den her 9-to-5 mentalitet, at der skal man være på arbejde, og efter klokken 5, så har man muligheden for at gøre, hvad det er, man har lyst til at gøre. Men der er jo rigtig mange mennesker, der falder ud af den kategori, som måske ikke er A-mennesker, men måske er B-mennesker, mere foretrækker, at man arbejder på eftermiddagen. Og det er jo ret spøjst, ikke? At man sådan set er i en tid her i dag, hvor man siger, men der skal altså være mulighed for fleksibilitet, og det er noget, som virksomheden også må forstå. Altså, jeg kan næsten få lyst til at skrige, når du siger det der, ikke? Det er jo igen det, der symboliserer et kassesamfund, vi har lavet, ikke? Altså, vi har skabt et samfund, der er, vi møder på arbejde klokken 8, vi går hjem klokken 4, sådan er det, og som jeg sagde før, vi tager vores uddannelse, vi tager den klassiske uddannelsesvej, og vi har så svært ved at rumme, at der er nogen, der gerne vil gøre det på en anden måde. At hvis man bedre kan lide at sove længe, og så arbejde om aftenen, så er man på forhånd dømt som sådan en tabertype, og det er jo fuldstændig grotesk. Prøv lige at tænke, hvor meget også A-mennesker har dikteret. Og jeg kan godt sige det, fordi jeg er jo selv et klasseeksempel på et menneske, der godt kan finde ud af at stå tidligt op og passe mit arbejde. Men jeg har mødt så mange andre, der har det anderledes, og jeg kan blive så vred over, at vi har fået skabt den her normalitet, i stedet for at sige, nej, det passer overhovedet ikke til alle. Og hvis man bare sagde, ved du hvad, du møder kl. 12 eller kl. 2, hvad er det, der passer dig? At vi tænker mere, hvad er det for nogle opgaver? Det er lige meget, hvornår du løser dem. Bare du gør det. Så den der tanke om, at der er kun én måde at gøre det rigtigt på, det er jo den, jeg bare synes, vi i hele samfundet skal væk fra, så vi kan se, nej, vi kan en masse, og vi er faktisk ikke bare nogle computer, der har fået installeret noget software, og så fungerer vi bare tip-top. Det er vi ikke. Vi er mennesker, og der er nogen, der gerne vil indrette sig på en helt anden måde. Og det skal vi også have respekt for, og det tror jeg også mange arbejdsgiver har, hvis de begynder at tænke lidt ud af boksen og sige, nej, det kunne da egentlig være fint, hvis der var nogen, der bare kom her et par timer om aftenen. Det ville egentlig passe os meget fint. Så man kan jo vente om, ikke? Nu er vores fokus for eksempel meget på unge og jobplatformer, vores kunder, dem som vi rækker ud til de her virksomheder, kommer jo typisk oftest være inden for detail, for eksempel hotel og restauration, og de har jo andre åbningstider. Giver det mening? Det vil sige, de starter jo måske fra klokken 8 af-ish, og så har man åbent frem til klokken 22. Man kender sine peak hours, man kender, hvor der kommer mange kunder, og måske har man brug for, at der er en ekstra hånd også til stede til det respektive tidspunkt. Ikke? Så jeg er meget enig lige hvad det angår. Karin, en ting. Hvis du kunne ændre en ting i dag, for at forbedre situationen for de her unge mennesker, hvad vil det så være? Det er også et svært spørgsmål. Det er et svært spørgsmål. Min store drøm, og så vil du sikkert bagefter sige, det var ikke én ting. Jeg ønsker endnu mere frisættelse. Jeg ønsker, at enhver ung, der havner udenfor, kan komme ned i en, hvad skal vi kalde det, en helpdesk. Ikke et sted, hvor du skal løbe op til en masse krav, hvor de bliver mødt af en, der siger, hvad kan vi så hjælpe dig med? Og den unge får lov at sige, det jeg interesserer mig for, det er sådan og sådan, det jeg godt kunne tænke mig er sådan og sådan, og så hjælper man dem i den retning, i stedet for fra starten at sige, vi har de her 4 kasser, hvilken af dem vil du helst proppes ned i? Og jeg tror jo på, det kan lade sig gøre, men jeg tror også, det kræver en kulturændring i samfundet. Det tror jeg helt sikkert. Og det er jo der, nogle gange er jeg jo efter det offentlige, hvor jeg selv er repræsentant for, altså det er jo det offentlige, der har skabt de her kasser, og det er jo derfor, jeg er meget begejstret for de private initiativer, fordi de kan finde ud af at gøre det. Og det glæder mig så meget, det er det, vi skal bruge meget mere af. Men lyt til den enkelte unge og sige, hvad har du lyst til? Okay, så er det den vej, vi går. Hvor jeg nogle gange tænker, det burde jo ikke engang være så svært. Nå. Nej, jeg er meget enig. Jeg er faktisk meget enig. Selvfølgelig er det jo problematisk, hvis den unge siger, jeg vil gerne sendes til Hawaii, og så vil jeg gerne have penge til at drikke drinks hele dagen. Så der skal måske være nogle begrænsninger med at sige,
hvilke opgaver kunne du godt tænke dig at være med til at løse, og så hjælpe dem lidt på vej? Ellers kan jeg godt høre, at det lyder sådan lidt for fluffigt at sige lige, hvad du har lyst til. Men under nogle restriktioner at sige, vi har jo et samfund, der skal hænge sammen, og du er jo også en vigtig brik i det her samfund. Hvor kunne du tænke dig at være den vigtige brik henne? Absolut enig. Jeg er meget enig. Jeg er faktisk meget, meget enig, fordi der er jo rammer, som vi har. Vi skal have noget at køre og drive det på. Og kan man jo vælge altså ud af en buffet, hvis man kan kalde det for det, og så vælge, hvad der man egentlig har lyst til. Ikke? Teknologier. Vi har jo noget at gøre med unge mennesker, som måske ikke bruger den samme teknologi, som du og jeg måske vil bruge. Altså, man ser, hvordan Facebook ikke dør hen, men Facebook har sin egen gruppe, Instagram har sin egen gruppe, Ja. TikTok har sin egen osv. Så hvordan ser du teknologier for eksempel? Nu har vi jo fra Jobs Now, vi arbejder jo på at skabe jobmuligheder til unge mennesker via en mobilplatform osv. Men hvordan ser du teknologiske løsninger fremme arbejdsløsheden i Danmark? Ved du hvad, jeg tænker, I har en kæmpe opgave foran jer, og I har sikkert allerede gjort meget af det, men prøv lige at tænke de løsninger, der ligger lige nu. Noget af det, jeg lige snakker om før, det var at finde ud af, hvor passer jeg ind? Hvordan passer min personlighed ind? Prøv at tænke, hvad AI i virkeligheden kan gøre. Være med til at lave de her analyser. Du skulle bare for eksempel sidde og tage en snak med en af dem, der er udenfor, og høre lidt til, hvad tænker du så? Hvad synes du så? Hvordan er din personlighed? Og sådan. Bare at få det der værktøj, og så sige, jamen ved du hvad, du kunne passe i den her og den retning. Nu er jeg selv sådan kvart involveret i et projekt, hvor det handler om, at vi skal lære unge om, eller vi skal ikke lære dem om, for jeg kan ikke lære dem noget som helst om teknologi, men tanken er, at vi skal få de unge til gennem selv at udvikle apps og så videre, blive en del af arbejdsmarkedet, fordi de har et kæmpe forspring. Altså det jeg skulle gøre, det var bare at være sådan en semi-projektleder der, men tanken med det her store projekt er jo netop at sige, at vi tager de unge ind og siger, hvad kunne du forestille dig? Og jeg sidder jo i virkeligheden som hende den halvgamle, der ikke fatter en lyd. Og det vilde er jo, at det er jo der, de så lærer mig at sige, nå okay, det lyder spændende det her, hvordan vil du så gøre det? Og så få dem selv til at tænke over det. Men jeg er en af dem, der har, altså jeg bruger ChatGPT helt vildt meget, og det er sikkert også snart yesterday. Men der er så meget, vi kan bruge det til, altså også og matche derude og sige, okay, men vi har dem her, der kan det her, kan I bruge det til noget? Jeg håber, at der er rigtig mange unge, der lige nu sørger for at dygtiggøre sig i kunstig intelligens, for jeg er ikke i tvivl om, det bliver til noget. Tilbage til ham, der jeg lige mødte i sidste uge, som jeg siger, der var så totalt brainy og vidste alt om teknologi. Han sagde selv, hvorfor har jeg brugt så mange år på at lære kode? Fordi nu kan AI gøre det hele for mig. Og det var jo ikke ensbetydende med, fordi hans tankegang var jo stadigvæk genial, og han kunne bruge det rigtig meget. Men der sker så meget nu, så der er en masse ting, man lige pludselig tænker, det behøver jeg slet ikke at lære, fordi jeg har AI. Og det er jo også der, jeg tænker, at vi må ud over vores kassetænkning i skolen og så videre, fordi der er altså mange ting, man kan sige, hvorfor skal jeg kunne det her? For jeg kan bare få teknologien til at hjælpe mig. Så der er også i den hele taget en opgave i at finde ud af, hvad er det så, vi skal kunne? Hvad er det så, der er vigtigt? Det er jo noget med at kunne forholde sig kritisk til information, man får og så videre. Men der er også nogle steder, hvor man tænker, er det ikke lige meget, om jeg kan sætte kommaer for eksempel? Det er lige meget, for det kan ChatGPT altså godt gøre for dig. Og vi kunne tage den op i et meget større perspektiv, så det kan jo bruges meget mere, og også i forhold til uddannelse. Jeg behøver måske ikke at bruge så mange år på det her, for jeg kan bare bruge teknologien. Jeg kan selv finde frem til nogle kurser, jeg kan tage, hvis jeg gerne vil lære det her. Altså det var jo også, altså for eksempel på jeres platform, man kunne forestille sig en udbygning med at sige, vil du gerne lære noget om det her, så findes der det her online her, eller hvad ved jeg. Og jeg skal slet ikke gøre mig klog på det, men jeg tror bare, der er så fantastisk mange muligheder derude, hvis man tør bruge dem. Jeg er absolut enig, og jeg er absolut enig i det her med AI. Altså, du går tilbage igen til eksemplet med det der billede, du har stensikkert nok set. Der er en, der kommer med hjulet, og så er der nogle andre, der er i gang med at trække på vognen, hvor der er sådan en firkantet hjul på, ikke? Ja. Og vi er jo ligeledes i den samme periferi et eller andet sted i dag, ikke? At vi måske har sådan et generationsskifte, hvor man går fra AI, eller man går fra ingenting til AI. Men AI i sig selv er jo stadigvæk kun en papegøje, så det vil sige, den går jo bare hen og så siger det, der er, og den vil måske ikke altid være kritisk, men det kommer jo nok på et tidspunkt. Så jeg er meget enig lige hvad det angår. Hvad angår teknologi, nu har jeg arbejdet meget med teknologier i rigtig mange år, og oftest det, som man egentlig oplever, når man skal arbejde med det offentlige, det er, at man skal igennem noget skiværk. Man skal hele tiden igennem noget der skal være en udbud osv. Kunne det måske tænkes, at man på et tidspunkt arbejdede hen imod, at man sagde, at okay, man bliver nødt til at skalle nogle af de her
compliance-værk væk. Fuldstændig forstår mig ret, men de her regler, men det skal gå igennem ski. Men at man sådan set som en udbyder, hvis der er der, og det vil jo også fremme iværksætteri, tænker jeg her i Danmark jo, at man egentlig har iværksætter rundt omkring. Folk, der har sådan nogle geniale idéer, der kunne gavne samfundet, gavne kommunerne osv. Hvad kunne måske være et af løsningerne til, at man egentlig havde en mindre barriere for at komme ind til det offentlige, som en udbyder af software for eksempel? Nu er det en lidt andet. Ja, igen, at komme ind i det offentlige og komme gennem det der system, det er helt svært ved at gøre mig klog på, for der er så mange regler, og der er så mange steder, det kan optimeres. Jeg har selv haft et lidt samarbejde med en mand, der havde lavet sådan en AI-model til jobcentrene, for at fortælle mig, hvor nemt kunne det her gøres, i forhold til, hvordan de gør det i dag. Og det var jo helt fantastisk, hvor man tænker, okay, de kan spare 80% af deres tid, hvis de bruger det her. Men hvordan han får lov at komme ind og arbejde med det, der kan det godt være, at der er noget lovgivningsmæssigt, at det er også lovgiver, der skal gå ind og se på, hvor er det reglerne, de er blevet for snærende henne. Hvordan kan vi give kommunerne lov til at eksperimentere med det her? Og det håber jeg da. Altså det håber jeg da, at vi kommer til det. Og man kan jo for eksempel håbe på, nu snakker jeg meget beskæftigelseslovgivning, for det er den, jeg tager mig af, at noget af det her frisættelse også kan betyde, at de får mulighed for at tænke helt nyt, at det er nu, man får lov at komme ind og sige, jamen så har jeg faktisk en idé til, at I kan gøre sådan her i stedet for. Fordi der er mange muligheder, men der skal man jo også lige bære over med det offentlige. Det er et stort system, og man skal lige have tid til at vende sig til tankerne, og hvad er faren ved det. Så man skal ikke altid forvente dem, der går forrest. Man skal være helt sikker på, at det er sikkert, og det er jo derfor, det tit er måske nogle private initiativer, der kører noget hurtigere, fordi de tør og må. Men jeg er helt med på dagsordenen, og når man har nogle konkrete idéer, så er det jo bare at spille ind med dem og finde ud af, hvad er det, der står i vejen for, at man tør afprøve det her, fordi vi ved, at vi kan gøre det smartere og bedre. Men min forudsigelse er, at det tager noget længere tid at få det tunge offentlige system med på de nye idéer, end det er at få de private med, som ikke har de samme snærende bånd. Nej, det har du fuldstændig ret i. Det har du fuldstændig ret i. Karin, vi er ved at være ved enden, og det er jo super spændende, hvad det hedder, emner, og man kan jo tale om dem i flere timer, jo, fordi det egentlig er noget, der egentlig brænder for en, og man har passion for det, ikke? At hjælpe unge mennesker i gang. Hvis vi for eksempel bare lige kort skulle ind og så tale om ungeløftet, hvordan får vi en succes med ungeløftet her i Danmark inden for de kommende år? Jamen det gør vi jo ved, at vi forpligter forskellige parter til at sige, jeg mener det også alvorligt, at det ikke bare bliver noget at sige, nu havde vi tænkt os det. Og noget af det, der handler om i ungeløftet, det er jo netop at sørge for, at mange flere tager en aktie og siger, jeg vil gerne hjælpe med at få den her gruppe ind. Og der snakker vi både arbejdsgiver, men vi snakker også frivillige foreninger, vi snakker at få dem ind i fodboldklubber. Det kunne være mange forskellige steder, at alle ligesom tænker ud af boksen og siger, hvordan kan vi få dem ind? Er den opgave, der ligger for lige nu. Altså der blev holdt stort møde sidste uge om ungeløftet, og det skal man jo køre videre på, og ude i de enkelte kommuner ligesom gå ud og snakke med dem og sige, og hvad har I så tænkt jer at gøre her, ikke? Og der gælder det jo om, alle byder ind, og det er jo også sådan nogen som jer, der byder ind og siger, at vi kan faktisk også bidrage med det her, og det vil vi meget gerne. Men det kræver ligesom, at vi virkelig får det ned på gulvplan, så at sige, at man kommer ud og snakker med dem i den enkelte kommune, og så siger, kunne I tænke jer at være med her, fordi vi har en god idé, som hedder, og det offentlige taler sammen, og selvfølgelig i høj grad også med de unge, så vi får nogle helt konkrete løsninger, så det ikke bliver sådan lidt fluffy at sige, nu gør vi en hel masse. Selvom der ligger noget meget konkret i det. Men nu er tiden kommet til, at man går ud i de enkelte kommuner og siger, hvad gør vi så her? Vi ved, hvad det er for nogle unge, vi har her, og hvad kan vi gøre for at hjælpe dem? Ja, selvfølgelig. Og det bliver jo spændende at skulle se, hvordan det er, vi egentlig kan gå hen og hjælpe de her unge mennesker her. Ikke kun dem, men også bare generelt. Ja, og jeg vil sige, at det er så vigtigt, at vi skal simpelthen have gjort noget ved de her statistikker. Vi har fejlet som samfund, og hvad man nu var, jeg har ikke for 100 år siden, men der lod man altså ikke så mange stå udenfor. Så fandt man altså en plads til dem alle, som gav mening. Så der er det gået galt med velfærdsstaten. Der har vi på en eller anden måde, der er vi gået galt i byen. Så jeg håber så meget på, at vi får ændret det her nu. Jeg er meget enig i den henseende rigtige perspektiv. Karin,
Det er nogle super, super indpunkter, som du kommer med, og jeg er virkelig, virkelig glad for at have haft dig med her på podcasten her i dag. Bare lige sådan helt afsluttende, vi har en gimmick kørende, som vi har haft med tidligere gæster, hvor gæsten får lov til at svare på et spørgsmål. Det er bare roligt, det er ikke noget, der er det slemt, men det er et spørgsmål, som vi stiller, som vi har fået fra den tidligere gæst, og så har du muligheden for at stille et spørgsmål til den næste gæst, der kommer. Og jeg kan så fortælle dig, at den næste gæst, der kommer, er også en politiker som dig, og også inden for men det spørgsmål tager vi gerne ved siden af, i stedet for at det egentlig kommer her, så vedkommende ikke ved, hvilke spørgsmål, der egentlig bliver stillet. Ja. Er du klar? Ja. Godt. Karin, hvis du kunne vælge at skulle tage en hvilken som helst sportsgren og være aktiv udøver i den, hvilken vil det være, og hvorfor? Og jeg er elendig til sport, men jeg tager slalom. Okay, hvorfor? Jamen, fordi jeg elsker at være ude i naturen, og der er smukt, og der er sne. Og jeg håber ikke, jeg bliver holdt op på det, for det bliver en sølle karriere, men det var det bedste, jeg kunne forestille mig. Det ville være at være professionel slalomløber. Hvor sejt, hvor sejt, hvor sejt. Det er sjovt, at man egentlig ikke lige altid lige tænker, og så der kommer der sådan men på Karin. Tusind tak for at deltage til vores Jobcast episode her i dag. Virkelig, virkelig værdsat, og jeg glæder mig til at følge det arbejde, som vi selvfølgelig også ligger i det hos Moderaterne. Og forhåbentlig kan vi jo måske få dig ind til endnu en Jobcast igen om tid, når vi også er længere frem, og I også er længere frem, og der sker nogle andre ting. Så det glæder jeg mig til. Tusind tak for at deltage. Jamen, det var der, tak, og det var en fornøjelse. I lige måde. Tak for det.